Det, jeg står med i hånden her, det kalder vi et Pi-board. Det er et bræt med en Raspberry Pi og en Arduino på. Plads til at sætte breadboard og andet hernede. Den kan I låne og bygge ind i jeres projekter eller installationer, og på den måde så kan I undgå at bruge jeres egen laptop, når I skal designe jeres installation. Raspberry Pi'en her, det er en minicomputer, og den kan køre blandt andet processing sketches, så hvis I bruger processing, så er det stadig et meget godt bud på noget, der vil kunne drive jeres projekt. I skal dog være opmærksom på, at hvis I har et meget grafisk tungt program, så er det muligt, at I skal bruge en normal computer i stedet for den her Raspberry Pi. Af de installationer, vi har stående her i Sjøen nu, der er det kønsbarometeret og blodsprøder, der bliver afviklet på sådan et board her. Og Yggdrasil bliver afviklet på en normal computer, fordi det har så noget lidt tungere grafik. Men altså kig over i DD Lab og se om sådan et Pi-board her, det er noget for jer.